vi hører det hele tiden. Kineserne kommer og tager vores arbejde. Så er det japanerne. Så er det folk fra Indien. Jeg ved det ikke hvad. Østblokken og Polen næsten. De er her alle sammen. De står på nakken af os. De vil have vores job. Og derfor så skal vi selvfølgelig være bedre uddannet og alt muligt. Og der er alle mulige måder og kloge mennesker, der har idéer om, hvordan man skal uddanne sig. Men på Københavns Universitet, der vil man simpelthen jage folk igennem. Det vil man egentlig gerne på alle universiteter. Og nu har de studerende fået nok. Tusindvis af studerende indtager København i dag for at blokere adgang til undervisningen på Københavns Universitet. Men de har egentlig ingen grund til at demonstrere. Mikkel Tofte fortæller hvorfor. 7.000 studerende demonstrerer i dag mod Københavns Universitets fortolkning af den såkaldte SU-reform, der stiller krav om, at de studerende skal hurtigere gennem studierne. Men uddannelsesminister Morten Østergaard mener ikke, at der er noget galt med SU-reformen. Det er måden, hvorpå det enkelte universitet fører den ud i livet, der er problemet. Nej, det mener jeg ikke. Det vi har stillet som krav, det er altså, at man tilbyder de studerende mulighed for et fuldtidsstudie. Det kan jeg jo se, at universiteterne til synligheden har lidt vanskeligt ved. Men det understreger bare for mig, at det nok var godt, vi fik taget fat i det her. Det er altså den, der bliver kaldt hurtigere ud-reformen, som handler om, at man vil have de studerende hurtigere igennem. Det betyder, at rigtig mange studerende på blandt andet kandidaterne ikke kan tage praktik, de kan ikke tage ud og rejse, fordi man hele tiden skal gå i skole og have de her ECTS-point. Det er jo øv. Det er jo kæmpe øv. Ja, for det kan jo godt være, at det beriger rent akademisk, men det gør jo en fattig på den kulturelle front. Man bliver jo et dårligt menneske, simpelthen, hvis man ikke kommer ud i virkeligheden. Og der er mange universitetsmennesker, man godt kunne mistænke for at bare begrave sig i bøgerne og ikke rigtig vide, hvad der sker i virkeligheden. Så det er jo meget godt, at de lige kan komme ud og snuse lidt. Mange af de eksperter, som ligger i skuffen inde på politikken, når de lige skal skabe en form for debat, de efterlader jo tit et indtryk af, at de aldrig rigtig har været uden for de akademiske rammer. Præcis. Det er noget, der er tiltrængt, at mennesker er både på den ene og den anden side, og har været ude og snuse lidt til, hvad der sker. Man skal smage lidt på asfalten. Det er jo et håbløst arrangement, hvis man bare skal jage igennem universitetet. Jeg vil ikke kunne tage 5 års universitet bare straight. Er det almen viden, at de forskellige uddannelsesinstitutioner i Danmark jo langt hen ad vejen også er provisionslønnet i form af, hvor mange de får kørt igennem systemet? Det tror jeg ikke, men det er jo... det kommer jo bag på mig. Taxameterpengene her, altså hvis man får en studerende igennem, så er der jo penge ved kasse 1. Det skal man jo vide, når man snakker med en i citationstegn studierådgiver, at der er en aktiv interesse i at få dig fra start til mål og videre, fordi så får uddannelsesinstitutionen en sum penge. Og nu har alle partierne på Christiansborg lavet en lov om, at, jeg kan ikke huske, jeg tror det hedder inden 2020, der skal man have sat studietiden ned med over 7 måneder i gennemsnittet, og ellers så kan universiteterne få sådan nogle kæmpe bøder. Så universiteterne jager studerende igennem, og alle partierne på nær Enhedslisten, de har selvfølgelig også stemt imod det her, ligesom alt andet. Ja, men det her har de jo ret. Ja, de er konsekvente. Ja, det skal de have. Og nogle gange rammer de den jo så. Ja, det gør de. Nogle gange, de skyder med spredehagl. Puff. Og alt er lige vigtigt, men det virker, skal vi sige, en smule robotagtigt. Ja, vi skal huske, vi er ikke som asiater. Vi er ikke som kinesere, der bare kan sidde og stirre ind i en skærm. Og det ved jeg godt, der er mange, der ikke bryder sig om, når man siger, men vi er jo ikke kinesere. Vi er jo nødt til at kunne noget andet. Ja, og jeg tror ikke, vi kan slå dem på skolefronten. Det kan vi ikke. Ikke på den måde, de går i skole i hvert fald. Vi kan jo sidde til ris hele dagen. Det skal vi jo ikke. Nej. For guds skyld. Styrer jeg lige med det.